Der. Jeg har fundet dig. Der. Og så graver vi naturligvis. Lad os grave op og så se. Okay, hvad finder vi den her gang? Bliver det en dåse? Bliver det en kapsel? Bliver det en mønt? Bliver det... Hvad er det? Er det guld? Har vi fundet guld? Hey alle I vidunderlige mennesker, det er mig Versinger, og jeg har en video her i dag til jer med Treasure Hunter, som er et spil, der faktisk ikke engang er kommet ud endnu. Men jeg skrev til udviklerne og spurgte, hey, kan jeg få lov til at spille en demo-version af det her? Og det havde de faktisk til rådighed, så det har jeg fået lov til at spille. Hvis I godt kunne tænke jer at få fingrene i det her spil selv, så er det altså nemlig ikke muligt i øjeblikket. Men der er naturligvis link nede i beskrivelsen, hvor det er, at der er link til deres Steam-side, hvor I kan holde øje med nyheder derindefra. Men jeg synes faktisk bare, at vi skal kaste os ud i det, og så hoppe ind på computeren her, fordi jeg har fået nogle e-mails og fået nogle jobs. Og et af mine jobs, det er, at jeg skal tage til Bavarian Lake, som jeg ikke ved, hvad den danske øer, hvor Bayern Sø, tror jeg, Bayern Sø. Er der overhovedet noget, der hedder Bayern Sø? Ja, der er sikkert nogen af jer, der kender, ved det nede i kommentaren, eller har googlet det, eller googler det lige nu. Og så er der også, de vil gerne have, at jeg skal tage nogle billeder af nogle blomster derude til sundhederne, og finde nogle ruter og finde en kniv. Men der er også et andet sted, der hedder Gettysburg. Der skal vi ikke hen endnu. Vi tager simpelthen hen til Bavarian Lake. Men man kan også få nogle andre metaldetektorer. Vi kigger på det senere hen, så lad os i hvert fald tage til Bavarian Lake til at starte med. Og så hoppe derhen. Her er vi så ved den smukke, smukke Bayerske Sø, tror jeg i hvert fald. Lad os lige prøve at kigge på kortet her, og så se en gang, hvor det er, vi er hen. Vi er hernede, og vi skal hele vejen herhen. De her forskellige steder, der er en by der, og der er en by der, og det er simpelthen det, vi skal undersøge. Lad os så se bare gå afsted, fordi vi skal jo tage billeder af de her planter der. Og prøv lige at se her. Spillet er faktisk rigtig, rigtig flot. Jeg har ikke settings på ultra lige i øjeblikket, for jeg fandt ud af, at hvis jeg skruer ned på ultra, så kan jeg godt have facecam på nu, som jeg også kan se her. Så det er jo, hvis jeg ikke har ham på ultra. Til gengæld, vent, hvad er det? Er det blod? Jeg håber ikke, det der er blod. Er der bjørne? Jeg er ikke med på, at der skulle være bjørn. Øj, kan I høre det? Kan I høre det? Lad os få metaldetektoren frem og begynde at lede efter, det med det samme. Kommer nærmere. Tættere på. Kan I høre det? Øj, nu slår den helt ud. Den slår rigtig meget ud. Her, vi er inde i et røde felt. Det betyder, at vi er lige klods ovenpå et eller andet. Her, nu skal vi bare finde det. Meget close. Meget tæt på. Og jeg tror, vi skal længere heroppe af. Der var den. Kom nu. Den her lyd, den er ikke... Jeg vil faktisk gerne af med den her lyd her i øjeblik. Der. Og så graver vi. Jeg fik godt nok sagt der mange gange. Vi skal i gang med at grave, og så håber jeg, at vi finder nogle gode ting at sige. Jeg håber, at vi finder de næste guldhorn. Vi finder guldhornene. Men der er jo kun et par guldhorn. Jeg kan ikke engang se. Er der overhovedet noget? Har vi overhovedet fundet noget som helst? En mønt? Nej, det er ikke en mønt. Det er en knap. Nej, det er bare en knap. Nej, jeg troede, det var en mønt. Jeg troede, det var en mønt, der var sådan 46 eller andet. Lad os lige få identificeret den. Lad os sprede den godt og grundigt her, for at identificere den. En gammel knap lavet ud af messing. Og den er simpelthen $25 værd. Den er i dårlig stand. Og den sjældenhed, den er normal. Okay. Det er fair nok. Men prøv at se, der var den her. Som er sådan en ting. Hvis vi går ind i den, så gør den klar. Fordi at det er en time trial. Og det gælder for os om at skynde os op til den store landsby der. Så lad os bare gå den hurtigste rute derhen. Og jeg ved ikke helt, om det kan betale sig at gå udenom et eller andet. Og jeg ved ikke, om der er et eller andet med, at jeg skal klare det inden for en vis tid. Og jeg ved ikke, om det er meningen, at jeg skal skyde sådan genvej hen over ting og sager her. Fordi jeg risikerer bare at falde ned og brække benene. I hvert fald. Jeg ved ikke, om det er så meget simulatorspil på nogen måde. Men hvis det var virkeligheden, så ville jeg i hvert fald ikke turde det. Bro, nu skyder jeg altså det genvej igennem det hele. Vi lever livet farligt. Skidt pyt med brækket ben, det healer. Vi putter lidt gips på, og så skal vi nok klare den derfra i hvert fald. Well, normalt så skulle jeg derhen, men ved I hvad, vi skyder genvej heroppe over. Ja, yeah. Øj, kan jeg lige få lov til at... Man kan ikke hoppe i det her spil, skal jeg også lige huske på. Og jeg tror, det var heroppe, vi skulle. Så nu løber jeg heroppe. Det var i hvert fald landsby, der var længst op. Jeg synes, jeg kan høre et eller andet herhenne. Nej, jeg nåede det ikke. Jeg skulle simpelthen nå det inden for 50 sekunder. Wow, skulle jeg nå helt heroppe inden for 50 sekunder? Hvordan i alverden skulle jeg nå det? Så skulle jeg skyde genvej sådan her rundt om der, det kan man da ikke. Eller skulle jeg bare tage det den der landsby i stedet for? Kunne jeg nå til ned til den på 50 sekunder? Det var omkring der, jeg mistede, ikke? Det tror jeg. Det kan være, at vi kan prøve den igen senere. I hvert fald, lad os lige få kigget rundt omkring. Er der de der blomster der? Fordi vi skulle også tage nogle billeder af nogle blomster. Jeg vil ikke gerne have fundet de der blomster, hvis der er mulighed for at tage nogle billeder af det. Det her, det er så, det er så hytten. Hvorfor er den tegnet på? Kan jeg gå ind i hytten? Hallo?
Er der nogen i hytten? Ved man er herude? Jeg vil gerne lukke os ind. Jeg tror ikke, der er nogen. Er der nogen af de her blomster heroppe? Ikke lige umiddelbart. Jeg havde faktisk forventet, at de her blomster ville være utrolig nemme at finde og tage nogle billeder af. Hvem? Hvad var det? Hvad var det? Hvad var det, der sagde sådan? Det bryder jeg mig ikke helt om. Oh, så lad os frem med metaldetektoren. Ja, man skal lige huske at stå den rigtige vej. Er det blod? Nej, det er blad. Det er blad. Det er blad, det er ikke blod. Hvor? Vi skal den her vej, kan jeg mærke. Kan jeg høre på det hele? Skal vi nedad? Nej, vi skal den her vej. Sådan er. Vi er lige i nærheden. Det er lige her i nærheden. Det er lige her. Kom så. Show me yourself. Der. Der. Og så graver vi naturligvis. Så vi graver med det samme for at finde ud af, hvad det er, vi har fundet. Og vi gør klar til at blive stinkte rige. For vi finder det største middelalder guldfund i... Men hvad er det? Er det bare et stykke metal? What? What? Hvad er det? Det er bare en nål af en art. Hvad skal jeg bruge den til? Lad os lige få identificeret den. Den har bare været kun 11 hver. Det er en type... Det er en skat. Og er lavet af jern. Og den tager vi. Den er kun $11 værd i hvert fald. Og igen allerede. Okay. Lad os søge igen. Oh. Det var lige her nede. Der. Jeg har fundet der. Der. Og så graver vi den naturligvis. Lad os grave op og så se. Okay, hvad finder vi den her gang? Bliver det en dåse? Bliver det en kapsel? Bliver det en mønt? Bliver det... Hvad er det? Er det guld? Har vi fundet guld? Har vi fundet... En meget, meget gammel guldmønt. Lad os lige... What? For 1608. Den er kun $48 værd, mand. Det der lille guldstykke der, der burde være mere end bare $48. Hallo? Hvad står der på bagsiden? Moldi provin folde regel... Jeg ved ikke, hvad det er latin. Det er meget gammel hollandsk dukatmønt, som blev introduceret i Nederlandene efter den nederlandske revolution i 1588. Okay, så der, man kan også lære en hel masse historiske ting og sager ved at spille det her spil. Og det er faktisk... Jeg kan godt lide sådan noget... Skulle jeg ikke tage billeder af den der? Var det ikke en af de ting, jeg skulle tage billeder af? Jeg kan godt lide sådan nogle, historieting og sådan noget. Jeg kan godt lide... I gymnasiet kunne jeg godt lide historie. Så jeg mener, at der var en af de der planter, der jeg skulle tage et billede af. Det er den her. Hvad var den hed? Nej, det er ikke den her. Det er den her. Viscaria vulgaris. Så lad os tage et kamera og tage et billede af den. Skal vi tage et billede mere? Boop. Sådan, så har vi i hvert fald fået taget nogle billeder af den. Så tror jeg... Jeg ved ikke helt, når man klarer jobsene, om det er så, at den selv finder ud af, at man har klaret den. Jeg har fundet den og taget billedet. Kan jeg samle den op? Skal jeg også samle den ind eller sådan noget? Jeg kan ikke rigtig... Nej, jeg kan ikke... Det er ikke sådan, at jeg kan trykke og så samle den ind. Nu er der de der igen. De der markeringer der. Jeg ved ikke, hvad de er. Hvad er det her? Er det også noget, jeg skal tage billeder af? Det er det i hvert fald ikke. Det er bare en ganske almindelig plante. Okay, lad os gå ned til den nedre landsby her, for at se, om der skulle være noget hernede. Der må der være nogle flere guld... Når man snakker om guldmønter. Er I klar? Er I klar til at finde den? Jeg har stadig sådan et krill af halsen efter... da jeg var syg sidste uge. Jeg tror, vi skal den her vej. Ja, vi kommer nærmere. Nærmere. Og nu er vi på vej væk. Sådan der, lad os gå den her vej. Nej, ikke den her vej. Skal den her vej? Nej. Det var da heldigt. Midt på stien. Jeg vil lige sige, at en der bare går og graver sådan midt på stien, det er ikke særlig sødt. Det skal man ikke gøre. Og især ikke nogen historiske steder her. Det vil jeg sige, der er nok en arkeolog, der ikke har været så glad. Men prøv lige at se, hvad vi har fundet her. Der er simpelthen nogen, der har været ude på jagt, til at udstå til. Lad os lige spray identificere den. Det er en 9mm pistol. Okay. Lad os se. Det er højst sandsynligt blevet brugt fra en Luger, som er et våben, der blev brugt i 1. verdenskrig og 2. verdenskrig i tyskerne. Mhm. Der kan man bare se. Der er et helt gammelt hylste der. Der har jo bare været nogen, der har været ude at skyde her i nærheden. Øj. Så. Apropos skyde og finde skatte, som vi slet ikke nævnte noget om overhovedet. Så er der mulighed for at finde en skat nu. Ja. Jeg håber ikke, der er nogen, der sådan sidder inde i det her hus og kigger på mig, fordi det er, så ville de nok tænke, hvad fanden laver ham det derude? Øj, der! Der var den.
Lad os grave midt på stien igen. Lad os lave et hul midt på stien, fordi det er sådan, vi arbejder, åbenbart. Og så, så lad os finde nogle guldting. Ja, jeg tror, det er sådan, noget, sådan en metaldims igen. Yay, en nål. Sådan. En elgammel nål, der var wiggle, wiggle, wiggle. Bøjet og det hele. Fuldstændig ubrugelig. $11. Og muligvis fra den 18. eller 17. århundrede er der nogen, der har været her forbi, og så bare smidt den. Jamen, det var det sødt af den. Er der mulighed for at tage billede af den der plante der? Hvor er den plante? Som det var, at de ville have de andre planter. Ja, jeg kan godt høre, der er et noget nyt. Nu vil jeg altså lige hurtigt kigge efter de her planter der. Kan man bare gå igennem her? Nej. Okay, så lad os få lidt efter nogle skatte her. Her. Yep. Yep. Den her vej. Nej. Den her vej. Det er den her vej. Ikke den her vej. Er det den her vej? Det er heller ikke den her vej. Så vi skal simpelthen forbi den barriere, der er lige her ved siden af. For at komme videre forbi. Og nu nærmer vi os. Er det opad? Det var det ikke. Det er lige her omkring. Kom nu. Kom der. Og så graver vi. Det kan være, at vi finder en firkløver nu. Fordi der er kløver lige nærheden. Åh, hvad er det? Er det en golfbold? Er det en golfbold? Jeg tror, det er en golfbold. Har vi fundet en golfbold? Jeg håber lidt, det er en golfbold. Nej. What? Hvad netter vi her til? Muligvis fundet sådan en gammel musketer-projektil. Det tror jeg. $31 sådan værd. Hvad er det for nogle lyde, der er for de der ude i skoven her? Okay, der er simpelthen flere ting at finde. Der er flere ting at finde lige her i nærheden. Der har bare været kamp her, eller hvad? Der må have været noget kamp, tror jeg. Der. Sådan, så lad os få gravet op. Lad os få gravet op og få fundet nogle flere af de der patroner der. De der kuglepatroner der. Flere af dem. Eller golfbold. Jeg vil faktisk gerne have en golfbold nu. Jeg havde lige håbet på... Men det var en knap mere. Det var bare en knap mere med de der 46, hvor der står 46 på. Som ikke er noget værd. $11 eller sådan noget. Eller mindre. 31 den her gang. Hold da op. Ud af sølv. Den var også en god... Den var i god stand, den der. Se, vi har fundet en Dodge... Den er næsten lige så meget værd som en Dodge... En hollandsk Ducat. Ah, okay. Det passer ikke. En gammel knap. Hvad stand var den igen? Den god destruction... Hvad? Åh. Oh. Det ser vist ud til. Jeg har fundet nogle sjældne ting indtil videre, og nogle normale ting. Og den her, den må bare, ja, den må bare normalt, så det vist ud til. Hvor jeg vil altså gerne prøve at se, om jeg kunne klare den time trial igen. Det er sådan noget, jeg godt kan lide nogle gange. Og jeg kan godt lide det her spil, at der er sådan nogle forskellige aspekter. Men jeg tror også, at vi skal tage et billede af den der busk her, af den her plante her. Jeg tror, den er del af nogle af de ting der, som vi skal tage billeder af. Sådan der. Der er også nogle dragonflies, dem kan vi også tage billeder af. Hey, fisk! Kan jeg komme ud til fiskene? Jeg kan ikke komme ud til fiskene. Men der er fisk! Det er ikke fordi, jeg er inde i kameraet eller sådan noget, men... Jeg kan bare ikke komme ud til fiskene. Det er åbenbart sådan... Det er åbenbart sådan der. Ingen fisk til V-man. Ingen fiskning til V-man. Der er nogle flere af den der plante der, som jeg lige fandt før. Den skal vi tage nogle billeder af. Til gengæld så mangler vi én plante mere. Jeg er ret sikker på. Vi kan lige... Continue. Vi kan lige gå ind og så kigge ind i jobs, og så se, hvad var det for en... Plante. Jeg kan godt lide, at jeg går mere op i planterne, end jeg går op i at finde skatte, som det her spil det går ud på. Men det er jo så det, der gør det her spil. Jeg synes, jeg hørte en bjørn. Jeg er så overbevist om, at jeg bliver spist af en bjørn eller sådan noget, lige pludselig, mens jeg er herude og leder efter skatte. men okay, der er en... Jeg ved godt, I kan høre det der bip, bip, bip. Men I må også indrømme, at I kunne høre det der andet der. Nu går jeg den her vej. Det er ikke den her vej. Der er fuld koncentration her fra VMA. Også fordi den der larmer så utrolig meget, når det er, den er tæt på. og det er mega træls, når man ikke kan finde det der lille sweet spot, hvor det er præcis, hvor den er. Hvor den siger bip bip. Fordi man bare bliver ved med, sådan bare bliver med. Men vi har fundet en nøgle. En nøgle til et af de gamle huse der, så vi kan få lov til at lukke os ind i huset. Nej, det er tvivlæst tak på. Det er en gammel nøgle fra det 1900, og den er $11 værd, så det er ikke så meget. Der er en, der har været ude på skovtur herude, og så tabt sin nøgle. Ej, hvor er det ærgerligt, når man kommer hjem.
hjem fra skovtur, og så man finder ud af, at man har tabt sin nøgle. Prøv at, jeg fik at vide, at der skulle være en skat i nærheden. Oj, den var da ikke så svær, den der. Den var da faktisk virkelig, virkelig nem. Lad os lige grave den op, og så finde de næste guldhorn. Det er jeg sikker på. Det her, det bliver det sjældneste, vi nogensinde har fundet, det her. 100%. Er det en... vent lidt, det er bare en patron mere. Jeg tror bare, det er en patron mere. Eller patronhylster. Lad os lige spraye den åben her. $26, ikke dumt. Jeg synes, jeg har hørt nogen, der gik ved siden af mig, hvilket gør mig en lille smule creepy. Wow. Sommerfugl. Nå, jeg blev lidt distraheret der. Det gør mig en lille smule Der er den sidste blomst. Kan jeg hoppe? Jeg kan ikke engang hoppe ned her. Wow. Vi skal udenom. Jeg er overbevist om, det er den sidste blomst, der er dernede. Ned og finde den, og ned og klare den mission så. Med at få taget billeder af de der blomster der. Hvor er den henne? Er den her? Det er den. Det er simpelthen den sidste blomst. Og der er også en treasure hernede i stedet. Prøv at, vi tager lige et billede først. Vi tager lige et billede først af de her blomster her. Oh yeah. Come on. Smile to me, blomster babies. Smile. Yeah. Det er god. Det er god lys det her. Det er godt. Perfekt. Super godt. Ind i jobs. Hvad står der? Har vi så klaret jobbet? Har vi klaret den? Vi har ikke fået nogen. Vi har ikke fået nogen tilbage. Så der står her, jeg skal rydde op og område op for skrald. Men jeg ved ikke, hvornår jeg er færdig med at rydde op for skrald. Og jeg ved ikke, om de bare vil have, at jeg sådan skal gennemsøge hele området sådan fra top til tå. For det ville jeg synes var rimelig voldsomt. Lige nu vil jeg i hvert fald meget gerne finde de der guldhorn der. Jeg synes, jeg blev lovet nogle guldhorn i det her spil. Skal jeg virkelig herud? Hold da op, det er langt væk, jeg skulle der, synes jeg. Der var den. Kom nu, den kan være lidt svær nogle gange lige at få den lige præcis, ikke? Men vi fik den til sidst. Og så får vi naturligvis lige gravet op her. Hvad gemmer der så mod nede i hullet? Er det guld? Det ligner guld. Det er en patron mere. Det er patronhylster mere. Jamen, det er da godt, de penge værd. Fordi det betyder, at jeg burde have råd lige nu, hvis jeg sælger alle de her ting til den nye... den nye hedder, hvad hedder det? Løgndetektor, skulle jeg til at kalde den. Metaldetektor. Hvad er det? Jeg skal holde op med de her lyde herude i skoven. Den nye metaldetektor. Jeg burde have råd til den, men... Det kræver faktisk også, at jeg har det, der hedder prestige. Og prestige, det får jeg kun ved at klare missioner. Okay, der er simpelthen... Jeg fik et kæmpe chok. Det lød som om, der var noget, der kom løbende imod mig fra siden af. Jeg blev altså bange. Jeg håber ikke, I blev bange. Nej, hold op med at sige det der lyde. Hvad er det der? Hvorfor er der noget, der siger lyde herovre? Det er ikke meningen, det her spil. Det skulle være uhyggeligt. Okay. Stop med at sige lyde. Den har lige fortalt mig, at jeg har, hvad hedder det, klaret første del af missionen. Lad mig lige gå ind i jobs her, og så, jeg har et ud af fem områder op for skrald. Okay, så jeg skal finde fem stykker skrald, eller hvad? Hvis jeg lige går ind i maps her igen. Kan I se mappet herinde? Så har jeg kun været, der er så meget område, jeg ikke har været ved. Prøv at se, hvor mange steder jeg har gravet, men der er så mange områder, jeg ikke har været ved. Prøv at, vi fortsætter vores færd at søge her. Jeg har fundet min første kapsel. Sådan. Vi fandt den allerførste kapsel, og det er jeg faktisk glad for. Og det betyder også, at vi nu faktisk... jeg havde forventet at finde mange flere kapsler. Jeg kan åbenbart... wow, jeg er meget tæt på det her, jeg var ved at lede efter. Eller den her, den udslog ud. Det er lige her. Jeg havde forventet, at jeg ville finde mange flere kapsler meget før. Men... der, lad os grave. Og hver gang jeg finder et stykke trash, så... klarer jeg åbenbart en ud af fem gange, jeg skal finde noget. Er det en kapsel mere? Det er en knap. Jeg håber, det er skrald. At det bliver kategoriseret som skrald, sådan en knap der. Det håber jeg i hvert fald. Prøv at se. Det er en skraldet knap. Er vi ikke enige om det? Prøv at give mig. Nu er jeg lige samlet op. Sådan der. Det er super. Er der meget skrald lige her i nærheden? Det er helt utroligt. Det var der helt... Der allerede. Det var en af de hurtige til gengæld, den her.
Det var vitterlig en af de hurtige. Og jeg håber, det skrald noget mere skrald, fordi jeg vil gerne have klaret missionen så hurtigt som muligt. Jeg synes altså, jeg har taget billeder af de der... Det er skrald. 100% det er skrald. Det er toppen af en dåseåbner. Ikke dåseåbner, men toppen sådan en... hvad kan man plejer at kalde den? En billet. Yes, og det betyder, at jeg kun skal have ét stykke mere. Så lad mig lige finde det sidste stykke skrald her. Kom nu. Ja, jeg synes, jeg kan høre en slange. Lige før fik jeg lov til at få det kæmpeste chok. Hvilket jeg stadig ikke synes er skægt. Og jeg bare sidder og råbt og skræd for ingen verdens nyt. Eller jeg har ikke skræd, men jeg synes, jeg råbte et skræd måske en lille smule. Er det en patron mere? Det kan da godt kategoriseres. Det kan ikke. Det vil nok ikke blive kategoriseret som skræd, men i hvert fald, jeg har fundet en til. $31. Hvad sker der for det her område lige her? Der er bare hele tiden udslag. Har folk bare smidt det rundt omkring her? Eller hvad sker der? Okay, nu begynder jeg at komme... jeg render rundt om på sten. Bliver længere væk. Tættere på. Tampen brænder. Den bliver rød der. Tampen bliver rød. Øj, den tror jeg godt, den der. Lad mig lige. Den var lige herhenne. Den skal ikke prøve at snyde mig. Jeg ved, den er lige her. Der. Ja, hallo. Jeg er trykket. lad os få gravet op og så fundet det sidste stykke skrald der. Jeg tror, det er sjældent, jeg tog ud og får ledet efter skatte, og så håber på at finde skrald. Men hvad? Hvad var det? En bjørnefælde? What? Det er skrald. Sådan. Vi fandt det sidste stykke skrald. Ja, yeah, questen med at rydde op er completed. Super luksus, lad os gå ind i jobs og så kig. Den er simpelthen completed. Jeg har åbenbart kun fundet Veronica Spatica. Taget billeder af den. Jeg fandt altså også de andre, 100%. Sådan, så fik vi taget billeder af den der. Jeg ved ikke, om det er fordi, de skal tages i rækkefølge. Fordi jeg var lige henne og prøvede at tage billeder af den der træeren der igen. Og det gav den ikke rigtigt. Men nu har jeg i hvert fald taget billeder af toren der. Så løber vi hen til træeren, og så tager billeder af den, og så ser vi, så vi så klarer den. Okay, hvad finder vi nu? Er det skrald? Det er patronhylster mere. Ja, det var lige hvad jeg ønskede mig. Patronhylster mere, så jeg kan få lov til lige at spray dose det en gang. Og så finde ud af, at jeg kan få $26 for det, når jeg kommer hjem tilbage og kan sælge den en gang. Hvor jeg skal hen, og så skal jeg hen til den anden plante der, og så... tage et billede af den igen. Og jeg har virkelig lyst til at fiske. Jeg kunne altså godt lige tage sådan en tur og fiske den. Sådan der. Vi klarede den. Super godt. Vi har taget en masse billeder af den. Hvad er der mere jobs? Fishing knife. Find and collect a fishing knife. Hvordan skal vi kunne det? Det ved jeg ikke. Find den hurtigste rute til det øverste by fra landsbyen af. Okay. Så vi kan lige prøve den time trial en enkelt gang mere. Prøv at se vores skygge der. Hvordan det er vi løber. Så det er bare et spørgsmål om at løbe hurtigt. Lad os prøve. Vi starter, og så løber vi. Jeg synes ikke den startede. Okay, nu er jeg lidt cancel den, for jeg kunne ikke se hvad tiden sagde. Jeg kunne ikke få lov til at se tiden. Tiden den var forsvundet. Nu prøver jeg altså lige starten igen. Jeg kunne godt tænke mig at tiden kom frem. Sådan der. Okay, tiden er væk. Jeg kan ikke få lov til at se, hvad tiden er. Det er åbenbart et bug i spillet. Men lad os løbe afsted her, og i hvert fald ikke stoppe for noget som helst. Det kan være... Kan jeg skyde genvej op her? Nej! Okay, jeg var faktisk ikke så langt væk. Jeg brugte rigtig lang tid på... Hold op med de der dyre... Jeg giver altså ikke op så let. Jeg kunne nærmest smage målstregen der. Og det ved jeg godt, det er ikke sådan udtrykket er. Men kunne jeg vitterlig? Så derfor så prøver jeg altså en gang til. Den her gang, der løber vi den, og jeg er ligeglad med de der til dut, og vi løber bare fuldflugtsvej hen langs træerne her, eller langs kanten her, og vi behøver ikke engang gå op langs, helt op langs, stenklippevæggen er nok det ord, jeg leder efter, fordi vi kan bare løbe fuldflugtsvej den her vej i stedet for, og så skal vi ikke blive fanget her, der brugte vi også tid på at være fanget før, og det gør vi ikke den her gang simpelthen. Nu løber jeg altså udenom her, fordi jeg vil ikke fanges med de der sten der, for jeg ved ikke, om jeg kan løbe over dem. Til gengæld, kan I smage det? Kan I lugte det? Det er målstregen. Kom så. Jeg er ikke langt fra. Jeg kan ikke se tiden, så jeg ved ikke, hvor lang tid der er.
men det skal klare det inden for 50 sekunder. Der er der anden. Kom nu, kom nu. Nej! Nej! Så I så, hvor tæt på den var. I så, hvor tæt på den var. Jeg var så tæt på klokken. Nej! Okay, okay. Jeg skal prøve igen. Jeg skal simpelthen prøve igen. Jeg har testet ruten af den her gang og fundet en rute. Så den her gang er jeg ikke i tvivl om, at jeg faktisk nok skal klare den. Vi løber direkte den her gang fuld flugtsvej endnu en gang. Der er ingen... Der er intet spild den her gang. Intet spild overhovedet. Jeg ved lige præcis, hvor det er, at vi skal hen. Hvilken vej der er den hurtigste den her vej. Okay, den der var jeg en lille smule nervøs for, at jeg måske ville sidde fast der. Men til gengæld så ved jeg, at når jeg kommer herhen, så skal jeg bare udenom her. Og ned mellem de her træer her. Og de her sten, kan I huske, jeg vidste ikke, om man kunne løbe over dem. Jeg har testet, jeg kunne faktisk godt løbe ved siden af dem. Hvilket betyder, vi er så god tid lige nu. Jeg er ikke i tvivl om, vi klarer den her gang. Og ikke i tvivl, for vi har så meget... vi har skåret den længde, som vi manglede. Det er den længde, vi har skåret af i tid ved at tage den her rute. 100%. Vi har garanteret tid til over så det hele. Kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu. Jeg klarer den. Hallo, jeg klarer den? Okay, tak. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor får jeg ikke en quest complete på det der? Og jeg blev en lille smule nervøs for, at den var påstået, at jeg ikke har klaret. Men okay, nu vil jeg altså forklaret stort set alle de quests, eller de jobs, der var. Også sidejobs og sådan noget, og hovedjobbet. Flashing Knife, den tager nok lidt længere tid at klare. Jeg ved ikke, hvor jeg skal finde sådan en Flashing Knife. Og hvordan jeg skulle kunne finde den i hvert fald. Om det er meningen, at den ligger nede i byen, hernede eller sådan noget. Igen de der dyrelyde der. Det skal altså stoppe. Det skal stoppe de der dyrelyde, for jeg mega nøjere af at rende rundt ude i skoven og høre dyrelyde. Det er jeg altså ikke vant til. Ej, altså, men når det endelig spillede, og jeg ikke kigge mig over skulderen sådan rigtigt, så bliver man altså en lille smule paranoia. Hvor jeg, Flashing Knife. Så ved jeg ikke, om den skal være hernede. Nu kan jeg lige hurtigt kigge efter den. Det kan være, den ligger... Nej. Nej. Er der nogen metaldetecting herude? Kan jeg hoppe i søen? Jeg kan stadig ikke hoppe i søen. Jeg kunne altså godt tænke mig at hoppe ud med fiskene. Tag en lille dukker med fiskene. Solen. Hvor har solen det? Er det månen, der er deroppe? Solen er derovre. Det ser muligvis ud til, at det er ved at blive mørkt. Og jeg skal nok se at finde mig vej tilbage, inden det er, jeg farer fuldstændig vild her i skoven. Ja, vi har lige fundet en sølvmønt. Vi har lige fundet en sølvmønt, som Washington... jeg vil lige sige, vi er over i Europa lige nu, og vi finder en sølvmønt fra 1932. Det er lidt... Jeg vil sige, det er unormalt at finde den her. Men det var kun $17 værd. Prisen er sikkert det, den skal være. Men at finde den her, det er lidt unormalt. Anyways, så er vi faktisk ved at være ved vejs ende her ved den her mission her. Og jeg tænker, at vi sådan set skal til at være hjemme af den der Flash Knife. Den må altså vente. Så jeg går ned til stien, og så kører vi altså lige tilbage til kontoret. Fået tændt godt op i pejsen, og det er altså det velkendte kontor. Det er blevet mørkt udenfor, naturligvis. Det tog noget tid at komme hjem, selvfølgelig. Ja, togen, der var jo også ved at gå ned. Men prøv lige at se her. Vi har fået Prestige Level 2, fordi at vi har klaret alle de jobs der, som vi har klaret. Lad os se, der var kun et job tilbage der. Bum. Og vi har fået en masse. Nej, vi har faktisk ikke fået nogen penge nu, vil jeg sige. Så lad os se her. Vi har fundet sådan en ødelagt... det var en, jeg fandt tidligere. Lad os sælge de her ting. Alle de her ting, vi har fundet. Sælge det. Især den her Dodge Ducat. Prøv lige at se der. Hvad er det? Den, der er sgu en ridder på. Der er sgu en lille ridderbas på. Lad os lige sælge det hele her. Kan jeg ikke bare få lov til at sælge det hele? Ja, anyways, vi har i hvert fald tjent indtil videre. Lad os lige sælge det hele, før vi gør op med, hvor meget vi har tjent. Ja, bum. $470 indtil videre. Tjent. Jeg har råd til at købe en ny, hvad hedder det, metaldetektor. En Frankie Z-Agu 200. Så den kører vi. Den har jeg simpelthen lige købt. Bum. Sådan der. Og så det analog, og så det digitale der. Så vi har nu mulighed for at søge i det, der hedder medium. Så når man går ind i maps her, så kan man se, at de fleste ting ligger... Eller jeg tror, det er sjældenthed. 21, hvis nok. Og så er der så også Gettysburg. Så man kan se, hvad det er, at metaldetektoren, de kan detekte i forhold til... Ja, hvad det koster. Det vil faktisk koste mig $150 at rejse til Gettysburg. Men det skal vi ikke nu. Der er missioner til det.
til at kunne gøre det. Men det er kun, hvis I vil se meget mere Treasure Hunter. Hvis I godt kunne tænke at se meget mere, så må I meget gerne give det et like. Og husk at subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Fordi så går I ikke glip af det, når der kommer en ny video fra mig, Versinger. Og med det, så vil jeg sige, hop ind og så se en af mine andre videoer. Og ellers, så på gensyn i næste episode. Eller faktisk i næste video. Eller næste episode. Vi ses i næste video. Hej hej.